Nej. Husk, dine venner kan se det her, ikke også? Så du skal lige sådan... Fordi hvad fanden skal jeg præsentere mig med? Hej, jeg hedder Jeppe. Jeg har styrketrænet i 8 år. Nej, jeg gider ikke så at sige sådan noget. Undrende mig. Hej, og velkommen til den her video. I dag vil Jeppe og jeg fortælle om de supplementer, vi bruger. Og hvad det gør ved kroppen, og hvorfor vi bruger det. Det første produkt, vi bruger, det er BCAA. Og der bruger jeg Extend fra Skyvation. Og jeg bruger BCAA fra Bodylab, og så bruger jeg fra Bodyman. Som de fleste nok ved, så er proteiner meget vigtige for kroppen. Og især i sammenhæng med muskelopbygning. Og det foregår igennem noget, der hedder proteinsyntesen. Og dertil er BCAA et super godt kosttilskud til at stimulere vores proteinsyntese, fordi at det er aminosyre, som der er i BCAA, vi hele tiden bruger i sammenhæng med proteinsyntesen. Det er også det, protein består af. Den består af aminosyre. Så det er principielt spaltede proteiner, vi tager. Og her i BCAA, der er det vi kalder de ikke-essentielle aminosyre. Det vil sige, det er dem, vi ikke selv producerer i kroppen, men dem, vi skal have udefra. Det er for eksempel gennem mad eller gennem vores kosttilskud. Og af de aminosyre, der er der et meget vigtigt aminosyre, der hedder leucin. Og det er vigtigt, fordi det er det, der står for den hovedsagelige del af muskelopbygningen i kroppen. Det vil sige, det er det, der stimulerer mest muskelvækst. Og det er denne her. Den tager jeg også på et koncentreret kosttilskud. Og det er sådan primært det, vi bruger det til i sammenhæng med muskelopbygning. Og så har det også nogle gode fordele, hvis man er i gang med at tabe sig og gerne vil smide fedt. Fordi vi ernærer vores muskler med noget letoptageligt protein, som de kan optage, mens vi forbrænder. For kroppen, den vil altid begynde meget hurtigt at forbrænde fra vores proteindepoter, fra vores muskeldepoter, når vi er kalorieunderskud frem for fedtdepoterne. Så for at bevare så meget muskelmasse som muligt, så er det super godt at supplere med aminosyre. Carnitin tager jeg også. Der er ikke flere i den her, for jeg brugte det sidste. Og det har også en super god effekt i sammenhæng med, når vi skal tabe os, fordi carnitin har den effekt, at det hjælper kroppen til at fokusere på at forbrænde fra vores fedtdepoter frem for vores proteindepoter. Det vil sige, at det hjælper os super godt til at bevare muskelmasse og forbrænde fedtmasse, når vi er i kalorieunderskud. Kroppen den vil altid komme til at forbrænde noget muskelmasse i kalorieunderskud, men carnitin, ligesom BCAA, er et super godt supplement til at hjælpe med at forbrænde fra fedtdepoterne. Så er der den her uden markat på, det er multivitamin fra MuscleTech. Og multivitamin, det er jo, altså, som vi alle ved, så vitaminer, de er meget vigtige for vores krops velvære, for at vores krop kan fungere, kropsfunktioner. Så det er, vitaminer og mineraler er generelt meget vigtige. Det tager jeg om morgenen. Ja, det tager jeg også om morgenen, inden vi får morgenmad. Ja, og det, jeg tager det sammen med omega-3, det ved jeg ikke, når det er. Nej, det tager jeg. Jeg tager det sammen med omega-3, som er et, hvad hedder det... Det er en fedtsyre, en super god fedtsyre at supplere med. Den hjælper rigtig godt til til leddene i kroppen, holder leddene sunde. Og så er det en god måde at få de sunde, gode fedtsyre, som kroppen har brug for. Så bruger jeg også kreatin, og det er denne her. Og kreatin, det kan være fra hvilket som helst mærke. Når man kalder kreatin for 100% monohydrat kreatin, så er det simpelthen 100% kreatin. Og så er der ikke noget snyd der. Det er samme fra mærke til mærke, så køb den der billigst, hvis du vil bruge kreatin. Kreatins funktion, det er et super effektivt kosttilskud. Det hjælper med på sigt at opbygge en god styrke til musklerne, fordi at det supplerer, eller det gør, at vi kan binde mere af det energistof, der hedder ATP i musklerne. Adenosintrifosfat. Det er et energistof, der bruges. Det udløses, når vi bruger vores muskler under meget højintense øvelser, hvor den så udskiller ATP for at have energi til at udføre den her øvelse. Det kan være, at vi skal løfte nogle gentagelser hurtigt og eksplosivt, eller vi skal løbe en sprint. Og jo mere af det, vi kan binde i musklerne, jo mere energi har musklerne til at udføre den pågældende øvelse. Og på sigt hjælper kreatin til, at vi kan binde mere, eller kreatinfosfat er det, der gør, at vi binder ATP i musklerne. Og vi producerer også selv kreatin og får det gennem for eksempel kød, men når vi supplerer med det gennem et kosttilskud, så kan vi faktisk forøge processen af det ATP, vi binder i musklerne. Hvor meget skal man tage? Er det ikke 5 gram om dagen? Jo, og det er faktisk, med kreatin, så er det sådan, at man siger ofte, at man skal supplere med 3-5 gram om dagen.
Og jeg må selv indrømme, at jeg supplerer faktisk med op til 10 gram om dagen. Og det er nødvendigvis slet ikke nødvendigt. Men det har jeg altid gjort, og det føler jeg mig meget tilpas med. Men det er sådan, at når vi først har optaget den mængde kreatin, vi kan, så optager vi ikke mere. Og så vil resten gå til spilde. Men jeg har altid følt mig bekvem ved at indtage de der cirka 8-10 gram om dagen. Selvom 5 gram sikkert er nok, men det er også meget forskelligt fra person til person. Fordi jeg tager det ikke mere, fordi at kreatin, det gør så, man binder væske. Er det ikke rigtigt? Jo, det kan gøre, at man binder væske. Så derfor så tager jeg det ikke mere, fordi jeg er ved at skulle tabe mig. Så. Og jeg har også andet input til kreatin. Det er, at det også er rigtig godt til vores restitution og opbyggelse af muskelmasse. Og det er det, fordi det er godt til at stimulere muskelvækst i det, vi kalder vores fast twitch muskelfiber. Det er de eksplosive muskelfiber. Og det er de muskelfiber, der også bliver meget store, når vi nu træner for at opbygge muskelmasse. Så de kan på sigt også have en god effekt på opbyggelsen af vores muskelfiber. Så det er godt til restitution. Og så har vi den klassiske, som de fleste kender. Whey 100. Ja. Yes. Whey protein. Altså jeg bruger whey i min havregrød, så mange af jer nok kan se den på min Instagram. Der putter jeg 10-15 gram proteinpulver i min havregrød for at få noget protein. Og derudover så drikker jeg nogle gange 40 gram af det her efter min træning. Og det ved jeg faktisk ikke helt hvorfor jeg gør. Men det vil du sikkert fortælle om. Ja, altså nu er det jo sådan, at når vi har udsat vores muskler for en høj belastning, og vi har nedbrudt muskelmasse, så har proteinerne også, eller så har musklerne også brug for nogle proteiner til at genopbygge den her muskelmasse. Og der er whey 100 et super godt valg til at få nogle hurtigt optagelige proteiner, vi kan bruge i musklerne til at sætte restitutionsprocessen i gang. Men jeg bruger, personligt selv, kun whey 100 som en proteinkilde, når jeg ved, at jeg er bagud med protein. Fordi hvis jeg bruger whey 100 uden at jeg er bagud med protein, selvom jeg har fået nok protein gennem min kost, så vil den ekstra proteinkilde sådan set bare være ekstra unødvendige kalorier, fordi jeg allerede har fået de nødvendige proteiner. Men hvis man ikke har fået nok protein, så er det som sagt et tilskud, så bruger vi det som tilskud til at få de proteiner. Og der kan det være super godt, for eksempel efter træning. I sammenhæng med proteinpulver, så er der også en anden. Og her er der det, vi kalder casein. Casein, det er ligesom whey 100, et proteinpulver. Men casein, det er en meget langsomt optageligt protein. Det vil sige, at når vi drikker det, så, eller indtager det på hvilken som helst måde, så udløser det langsomt aminosyre i vores blodbane. I stedet for at det gør det meget hurtigt, det vil faktisk sige, at det er en super god mulighed, inden man går i seng, for at have nogle proteiner, der kan holde i kroppen i løbet af natten, sådan så vi har aminosyre i blodbanen, som kan nære vores muskler. Og det er sådan primært det er godt til. Gennem almindelige kilder, så findes det i mælk, mandler og den slags. Og jeg bruger ofte også bare mandler og mælk, men casein, det kan også være en super god mulighed, og det bruger jeg ofte også, inden jeg går i seng, for at have nogle proteiner nærmere på i løbet af natten. Det er så også der, vi restituerer mest og bygger mest muskelmasse. Altså, 100% klar. Nå! Okay, stop. Okay. Skal jeg stoppe? Det er jo det, dig! Ja, det skal jeg stoppe. Okay. Du må ikke stoppe, piger. Okay, vi sidder lige i noget nyt tøj, og lyset er nok ændret lidt, men det var fordi, vi glemte nogle kosttilskud. Vi glemte at fortælle lidt om dem, så det vil Jeppe lige fortælle lidt om. Ja, et andet, jeg bruger i perioder, det er glutamin. Og glutamin, det er også et aminosyre, som er meget essentielt i kroppen i sammenhæng med musklerne. Over 60% af det, vi kalder skeletmuskulaturen, består af glutamin, og skeletmuskulaturen, det er nogle tværstrebede muskelfibre. Det er lidt tricky at forklare om, så den vil jeg bare lade være, hvor det er. Men det er meget vigtigt i forhold til proteinsyntesen, ligesom de andre aminosyre, jeg har forklaret om, som også er BCAA. Glutamin er så også
et af de, hvad hedder det, eller glycemin er så også en af de aminosyre, der er allerlettest, eller kroppen har allerlettest ved at producere selv. Og derfor er det også det aminosyre, som der er mindst, hvad hedder det, videnskabelig evidens på, hvorvidt det egentlig er nødvendigt at bruge som kosttilskud. Men jeg synes personligt, at det kan være en god idé at bruge det til kosttilskud, hvis man træner meget, meget hårdt, fordi at når du træner, så udtømmer du meget af det glutamin, eller så bruger du rigtig, rigtig meget af det glutamin, der er i musklerne, dit glutaminniveau ryger meget langt ned. Og der kan det være rigtig godt at supplere med glutamin for at holde niveauet op, og specielt også supplere til, hvad hedder det, den proteinsyntese, den restitution, du gerne vil opnå bagefter. Ja, så det er primært det. Og så er det også et super godt kosttilskud for immunforsvaret. Og et andet kosttilskud, jeg bruger, det er CMA. Og CMA, det er, hvad hedder det, det er et produkt, hvor der er zink, magnesium og vitamin B6 i. Og det, man bruger CMA til, det er primært at tage det, inden man går i seng, for at opnå en bedre søvn, en bedre restitution, mens vi sover. Og jeg synes personligt, at CMA, det virker rigtig godt, og jeg bruger det stort set hver eneste aften, cirka 30 minutter, inden jeg går i seng, eller det vil sige 30 minutter, inden jeg ligger til at sove. Jeg kan sagtens gå i seng og ikke sove, selvfølgelig. Men 30 minutters tid, inden jeg lægger mig til at sove, og det tager jeg på tom mave, for at det kan blive optaget optimalt i kroppen. Noget vi tager 20-30 minutter før vi skal træne, det er pre-workout! Det gør så, at du får mere energi, end du skal træne. Ja. Kort sagt. Pre-workout, det indeholder ofte nogle hovedingredienser. Det er meget, meget ofte sådan noget som koffein og det, vi kalder beta-alanin. Og så ofte også en masse andre supplerende ingredienser. I denne her blandt andet, der er der også et andet koffein-lignende stof, der hedder teakrin. Og det er specielt godt i pre-workout, fordi det er lettere ved at holde niveauet i blodet. Synes, at vi holder energien længere, end vi gør ved koffein, og vi ikke lige pludselig oplever det der crash, vi eventuelt kan gøre ved koffein. Og så er der så også det, som der er i næsten alle pre-workouts, som hedder beta-alanin, og det kender mange af måske. Det er i hvert fald to mange af jer gør. Og det er det, der gør, at det stikker sådan rundt omkring kroppen. Det er det lige præcis. Ja, det er meget kendt for at have den der effekt der, hvor efter man har taget det, så begynder det at prikke forskellige steder sådan under huden. Det føles meget mærkeligt. Nogle er helt vilde med følelsen, og andre kan knap så godt lide den. Jeg synes personligt, det er helt fint. Jeg har ikke noget imod det. Men jeg reagerer som person ikke specielt godt på pre-workout, så det er også sjældent, jeg tager det. Og det er også meget individuelt fra person til person, hvor godt man reagerer på pre-workout. Nogle de får vildt meget energi, og andre de får ikke rigtig noget energi. Men er det ikke også noget med, at man må ikke tage det sådan hver dag, man skal træne? Skal man ikke tage det mest på de dage, hvor man skal have bedst udholdenhed? Altså det er mere sagt på den måde, at man skal holde nogle pauser en gang imellem. Man kan sagtens tage det hver dag i nogle perioder, men for ikke at gøre kroppen immun over for det, så holder man nogle pauser imellem det. Og så begynder man igen. Og det er ikke fordi det er usundt at tage, men det er simpelthen bare for at holde kroppens følsomhed over for det, så vi bliver alt for tolerante over for at indtage de ting der er i, og så det lige pludselig ikke virker. Okay, så det var de kosttilskud vi havde glemt. Nu tilbage til vores anden outfit igen. Store grænse. Må vi se det. Jeg føler altid, vi er store i forhold til en pige, og så kommer du bare der og så... Yeah. Vi er begge to ambassadør for Denki Sport, og har vores yndlingsbluser på. Så husk at tjekke dem ud. Denki. Denki. Denki Sport på Instagram og www.denkisport.com. Husk at tjekke Jeppes Instagram ud også. Han poster også rigtig, rigtig meget med sin træning og... Også på hans Insta-story, så husk at følge ham. Det kommer til at stå her. Så tak til Jeppe for at være med for at fortælle det her. Og tak fordi I så med. Jeg har valgt at tage Jeppe med, by the way, fordi at jeg ikke aner nok omkring det her. Jeg ikke vil kunne udtale mig omkring det her, fordi jeg har ikke særlig stor viden inden for grim. Jeg har ikke særlig stor viden inden for alt det her, så derfor har jeg taget Jeppe med. Han er mega klog. Han er en omvandrende anatomi- og fysiologibog.
Det er godt, når man er sygeplejestuderende. Mm. Du er kraftedeme med verdens klogeste, jeg kender. Ej, gør lige det med dine bryster igen. Du får det der dænke til at hoppe. Hvor det gør det igen, mand. Det vil jeg også kunne. Det kan jeg ikke. Endnu. Jeg synes, at mine gun er så store. Synes du ikke det? Jo. Synes du? Mm. Jeg synes, at dine er store. Tak. Tak fordi I så med. Hej hej.